se, hvad din dag bringer. Så start med en ny dag på Diablo. Ja, det er godmorgen til en ny dag, den sidste af slagsen her i april måned. Det betyder løn på kontoen for rigtig mange, men jo altså også en dag, hvor der skal spises varme hvider i aften. Og så er det, tro det eller lad være, FN's internationale jazzdag i dag. Det markeres blandt andet af UNESCO-ambassadøren Herbie Hancock, der altså hvert år ved den her tid markerer, at der skal sættes mere fokus på jazz. Velkommen til programmet, hvor du jo altså om halv time kan høre, hvem det er, der løber afsted med vindergaven i vores morsdags gavejagt. Og i dag er altså et restaurantgavekort på 500 kroner til La Pupa. Her i studiet har jeg fået besøg af tre, og nu kaldte jeg jer unge. Det er to af jer meget, meget glade for. Lad os starte med, med den unge. Jeg skal lige sige, det er jo altså tre fra værestedet Stenbrud, der er på besøg her. Og vi starter med dig, Martin Larsen. Jo, det samme navn som vores direktør på radioen. Åh, for fanden. Godmorgen og velkommen til. Ja, godmorgen. Jamen, så ved du ligesom, hvad du skal stile efter, ikke? Så er der noget at gå efter. Det er der, der er. Og så har vi også med studiet her, Jim Bjørn Panda. Bjørn Lynger. Bjørn Lynger. Palles Panda. Panda, ja. Godmorgen og velkommen til. Og så har jeg også René Knudsen fra Stenbrud. Og det er jo altså jer, der er i gang med at arrangere, at vi næste uge får sociale udsatte fra hele landet kommende til Svendborg for at være med i den her fodboldturnering. Hvorfor det? Ja, det er jo fordi, at vi er jo mestre i det her. Vi er jysk mestre, vi er nummer to i Danmarksmesterskaberne. Og så er det selvfølgelig også på grund af, at vi er rigtig dygtige til at spille fodbold. Men at tage ansvar for at arrangere sådan en stor affære, det er jo altså det er jo noget, der ligger lidt over lidt ud over den normale arbejdsbeskrivelse går ud fra. Hvad er det, der gør, at du orker, for det er jo et kæmpe arbejde, ikke? Jo, men det er jo i samarbejde med Ombold, vi laver det her. Men selvfølgelig er der en masse ting, vi skal sørge for. Og det er jo blandt andet mange gratis ting, vi skal ud og finde og skaffe nogle sponsorer, som vi også har gjort, ikke? Og CB Frugt har leveret frugten, og vi har været nede på Føtex på parkeringspladsen. De giver kager, og vi får lov til at låne deres parkeringsplads. Og Svendborg Kommune er med indover, og hvad må vi mere med? Vi har Svendborg Vand har også med, selvfølgelig. Ja, ja. Og i gang med hele takketalen, så skal vi også lige have lidt musik. Jeg skal lige sige, at de kommer jo altså alle sammen fra værestedet Stenbrudet, og man har sikkert set det, hvis man kører på Vestergade, for det ligger jo sådan lige lidt højere op end Shell-tanken på højre hånd, når man kommer af Vestergade. Og det er jo altså der, man kan finde jer til daglig. Ja. Og så er jo altså meget snart med den her kæmpe fodboldturnering. Den skal vi høre mere om lige efter Marina and the Diamonds. Sydbys bedste morgenmusik. Klokken blev 10:09 med Marina and the Diamonds og How to be a Heartbreaker. Og lad mig lige minde om, at vi er i gang i morsdags gavejagten. Og i dag gælder der altså et gavekort på 500 kroner til restauranten La Pupa. Og du kan være med i konkurrencen. Bare send en sms med teksten La Pupa, og så dit eget navn. Send det til 28 103 103. Og med i studiet har jeg jo altså fortsat de tre her fra Stenbrudet værested på Vestergade i Svendborg. Og René, du er jo socialrådgiver nede på Stenbrudet. Hvad er det, det giver det er jeres, hvad hedder det, kunder eller klienter? Hvad kalder man det? Det hedder bruger. Bruger hedder det. Ja. Hvad er det, det giver dine bruger at dyrke fodbold på et ret højt plan, faktisk? Ja, men de unge mennesker her, de er jo også selv idrætsinteresseret og interesseret i fodbold. Og så giver dem jo også noget socialt samvær. Og så er det jo også et spørgsmål om, at man måske på et tidspunkt kan komme ud og etablere sig i en rigtig klub. Men for drengene er det jo sådan også et fokuspunkt omkring at have den her fornemmelse af at være noget sammen. Mm. Man skal ikke forklare sig hele tiden for deres baggrund, hvorfor de er, som de er. Og hvis vi lige tager den kede del, altså for eksempel Martin, hvad er din baggrund? Hvorfor er du på Stenbrud? På Stenbrud, ja, det er fordi, det sociale samvær jo derop. Man møder nogle nye mennesker jo. Mm. Og så ja, kan jeg godt lide at spille fodbold jo. Så begyndte jeg at sætte arrangementer op med, at vi kunne komme til omboldturneringer og indendørsturneringer og sådan noget. Så tænkte jeg, ja, kan man lige så godt melde sig til, når man kan lide at spille fodbold. Og Jim, hvad med dig? Jamen, jeg bor nede på Stenpladsen, ja. Så man ligger lige bag ved forsvarshjemmet, eller hjemmet, der ligger der. Og der, for ikke at sidde på sit værelse hele tiden, ikke, så er det jo rart nok at komme ud og så prøve at spille noget fodbold, ikke, og være sammen med andre. Så det handler meget om det sociale samvær? Det sociale, ja.
Ja, og nu går det jo altså rigtig godt, og René, jeg ved, du spiller selv med på holdet. Og altså, har I kunne mærke sådan en anden glæde? Nu ved jeg, I skal på græs nu her og træne, det der med, når I træner, kan I mærke en anden glæde, det der med, at I opnår nogle resultater? Ja, det er klart. Alle vil være med på det her hold, og desværre er der kun plads til de her 4-5 stykker. Ja. Og den bus, vi har, er der også kun plads til de her 6 stykker, vi kan med. Vi kan ikke have 2 hold med, vi kunne sagtens lave 2 hold. Så det er, altså de fleste har sikkert set de der amerikanske inspirationsfilm, ikke? Det ved, altså du ved, hvor det er sådan det er taberholdet på skolen, der lige pludselig ender med at blive vinderholdet, og de vinder hele verdensturneringen. Ja, ja. Er det lidt sådan, det er faktisk? Ja, det var sådan, det startede også på den måde faktisk. Vi kom sådan som underdogs ind på Rådhuspladsen faktisk, ind i København. Ja. Og måtte gå op til dommerbordet og spørge om reglerne, for dem kendte vi ikke. Og så gik vi bare ind og vandt hele sjovt. Ja, de strøg igennem alt det. Undskyld, hvad er reglerne? Fint. Nå, nu kan vi. Så vinder vi. Sådan der. Boom. og så arrangerer I jo altså den her store, skulle jeg til at sige, landsdækkende turnering i næste uge. Og det er jo altså allerede klokken 11 om morgenen, man går i gang, ikke? Jo, det er det, ja. Der starter det første kamp. Og så er der kampe, og så hele dagen. Og så klokken 14, der er ligesom det første punkt. Ja. Der kommer den her showkamp mellem Stenbruddet. Det bliver sådan et mixhold ned for Stenbruddet i hvert fald, ikke? Og så kommer der nogle byrådsmedlemmer. Og der ved jeg, at min umiddelbare tanke var, at dem kommer dem nakker I nemt. Men der er jo en del unge byråder efterhånden også, ikke? Jeg tror ikke, det bliver så nemt, som man måske umiddelbart tror. Men vi tager kampen op, og vil rigtig gerne spille mod dem, og vil også rigtig gerne slå dem. Jeg synes, det er en rigtig, rigtig sjov idé. Og så er der jo finaler klokken 16. Ja, det er mellem 15 og 16, der kommer både semifinaler og så finalerne, ikke også? Ja. Ja, og som publikum, altså som sydfynsk borger, kan man altså ikke være med på banen, må man komme og hæppe og se på? Og man skal. man bør, ja. Det er klart. Vi skal høre lidt mere om turneringen, og også hvilke hold, der kommer, og hvordan der hvorledes. Men lad os lige få lidt god musik her. Omi og Cheerleader. Klokken er blevet 14 minutter over 9. Det blev 17 minutter over 9 med Omi og Cheerleader. Månedens sidste dag, det er torsdag den 30. april. Det minder sådan lidt om en fredag, det der med, at man er fri i morgen, og der er lige kommet løn og sådan noget. Og så er det også på den her dato tilbage i tiden, at man lavede april snart. Tidligere var det nemlig ikke den 1. april, men det var på den sidste dag inden maj måned. Så hvis du har sådan lidt prank ind i maven, så kan man godt lidt tillade sig at lave en april snart i dag, ifølge den gamle almanak. Det er til gengæld overhovedet ikke nogen april snart, at den landsdækkende forening Ombold hvert år holder fodboldmesterskaber i hele landet for socialt udsatte. Og i år bliver de åbne fynske mesterskaber holdt i Svendborg. Og det er jo altså en mulighed for at trække folk fra hele landet til byen. Og fra hvor fjerne egne forventer I i deltagende hold? Jamen, de kommer jo fra hele landet, faktisk, som du selv siger. Ja. Det er fra Aarhus, det er København, det er, ja, det er overalt, faktisk. Ja. Og er der i den her serie, skulle jeg til at sige, er der så en tradition for, at der er nogle landsdele, der er bedre end andre? Eller Svendborg, selvfølgelig. Ja. Og så københavnerne. Ja. Så det bliver en Svendborg-københavner-match, måske? Ja. Nå, så skal vi tale lidt om, fordi der er jo kampen mod byrådet. Og hvordan kom den i stand? Det er jo en god idé, men hvem fandt på det? Ja, det var jo bare sådan en tanke, der kom omkring at møde dem. Mm. Også ligesom for at sætte lidt spot på brugerne. Og så tænkte vi, det var en sjov idé, altså i samarbejde med min leder. Så sendte vi et brev til dem og spurgte noget, om det ikke kunne være interesseret i at spille imod os. Ja. Ja, fordi I kommer jo fra Stenbrud, og det er jo et sted, hvor I har med socialt udsatte at gøre. Mm. Og man kunne jo, det virker som en rigtig sjov idé at tage politikere, som regel er sådan rimelig velfunderet, og mennesker, der fungerer sådan forholdsvis godt i samfundet, og så lade dem spille mod de socialt udsatte. Så det er et sjovt clash. Ja, men det er det også. Det var, man gør det faktisk også inde på, det var nok lidt inspireret af det ene, der var inde på Rådhuspladsen, ikke? Der spillede de også mod de politikere, der var for Rådhuset, ikke? Blandt andet Frank Jensen. Og rent fysisk, jamen, så er det ikke nede ved jer selv ved Stenbrud. Det er på parkeringspladsen bag Føtex, der skal spilles.
Ja, nede ved Skallen, bag nede ved Patangbanen, og der er en lille parkeringsplads lige der i Møllegade nummer 99, hvor vi skal spille. Den har vi fået lov til at låne Føtex. Og det er det, man, jeg tror, man på engelsk kalder man det foresight, ikke? Altså, det er ikke med 11 mand på hvert hold, vel? Nej, det er det ikke. Hvad kalder man det? Gaderegel, eller hvad hedder det? Nej, det er faktisk sprunget ud af det, der hedder street soccer. Street soccer, ja. Ja, det er det faktisk. Det er en mand over midten, og to forsvarer, så en målmand. Og målmanden må ikke gå ud af feltet. Men der er ikke noget offside? Nej, det er det ikke. Det er banen også for lille til næsten, ikke? Ja. Den er 6 gange 22 meter. Ja. 16 gange 22, ikke? Ja, 16 gange 22, ja. Så det er en rimelig stor bane, når man er derinde. Og nu har jeg jo ikke set målene. Er det så sådan nogle hockeymål, eller er det ordentlige, er det håndboldmål, eller er det ordentlige mål? Eller? Det er halvdelen af et indendørs mål. Og så er det bare 31 i højden, ja. Cirka. Okay, ja, så de er ikke fuld size, okay. Nej, men så er det måske 3,5 meter langt i hvert fald. Altså, du kan sagtens... Jeg kan høre på dig, det er stort nok til mig. Ja, den er stort nok til at banke den ind, ja. Det er helt klart. Alright, og vi skal høre lidt mere om det om lidt, men inden da skal vi lige til Burhan G og Molly Sandén. Det her er Kærlighed og Krig. Major Lazer, Mø og DJ Snake. Hør, hvordan det går dem i morgen, når vi præsenterer den seneste udgave af The Apple Dance Chart. Det er i morgen aften fra kl. 18-20. Du kan møde vores nye vært, Isabel Bertelsen, i The Apple Dance Chart, altså i morgen kl. 18, hvor vi kickstarter din weekend med fed musik. Her i studiet har jeg besøg af Jim, Martin og Renny, der jo alle sammen kommer fra værestedet Stenbruddet. Og Renny, du er socialrådgiver der, og det handler jo altså om, at I drøn gode til fodbold, for nu at sige det, som det er. 4 gange har I været med i foreningen Ombolds fodboldmesterskab, og 4 gange har I, jamen ikke vundet, så har I i hvert fald været på med, altså fået medaljer. Jamen, det er rigtigt. Det primære er den her Danmarksmesterskabet her, desværre, i Middelfart. Yes. I sommer, der satte vi vores 2-0-styring over styr. Og, ja, det var noget med en målmand, eller? Ja, det er altid målmandens skyld. Eller dommeren, ikke? Der er aldrig nogen, der siger noget til angriberen, der ikke scorer, vel? Nej. Nå, men så er det jo altså også en chance for her den 5. maj fra kl. 11. Der er åbningsceremoni, eller mellem 10 og 11, ikke? Og så fra kl. 11, der starter kampene sådan for 11 år. Ja, ja. Der starter det igen. Og det er ved Skallen på pladsen bag Føtex, og I siger, at folk er ikke bare velkomne til at komme og se på. I opfordrer dem kraftigt. Det var næsten en ordre. De skal. Ja, ej, selvfølgelig. Folk har frit været her. Men man kan gå ned og kigge på det, ikke også? Og det er frem til klokken, fra kl. 11 til kl. 16, hvor finalen er afgjort på det tidspunkt. Ja. Og det, der jo nok vil være rigtig meget mediebevågenhed omkring, det er jo altså den her kamp, som mange af os leder sig til, hvor vi skal spille mod byrådet, Svendborg Byrådet. Ja. Det kommer jeg altså, kommer I til at spille igennem, tror du, eller? Jamen, det gør vi altid. Vi går på banen for at vinde. Ja. Sådan er det. Sådan er en sten. Sådan er det bare. Ja. Sådan skal det være. That's the spirit. Og så er det altså lige før kl. 16, I spiller finalen, og kl. 16 skulle du så være klar til præmieoverrækkelse. Ja. Og folk er meget velkommen til at komme og være med. Ja. Kom bare ned. Der er også kaffe. Ja. Og så skal jeg lige her på faldrebet sige, jeg ved, at I har lovet at sige tak til alle de mange, der har hjulpet jer, fordi der følger jo ikke en masse penge med at arrangere sådan noget. Det er jo noget, man skal ud og finde selv hjælpen. Så jeg vil gerne give jer muligheden for at sige tak til alle dem, der har hjulpet. Ja, det synes jeg er rigtig flot, fordi vi kan ikke gøre det her alene jo. Sådan er det. Altså, det er jo blandt andet Føtex selvfølgelig, som der har været flinkere og låne os parkeringspladsen for det første, og sponsorer kager til os til kaffen. Og så er der CB Frugt, som der leverer frugt til alle de her mennesker, der kommer. Og så selvfølgelig Svendborg Kommune, og så Svendborg Vand, som der kommer med flaskerne og med vandflasker og sådan. Så det er rigtig godt. Og der kommer jo trods alt mellem 20 og 25 hold, og det vi tror, vi runder op på omkring 120-150 mennesker hold. Altså med de her spillere, der skal spille, ikke? Så det er rigtig stort. Og frem for alt så får I sat fokus på noget andet end det ofte handler om. Fordi jeg ved, at mange af jeres brugere, det er måske ikke altid de sjoveste tilværelser. Nu er der for en gang skyld mulighed for at få den store glæde frem og lave noget med den positive vinkel. Helt sikkert. Og det er også det, at den skal have fuld skrue. Altså det er jo også, især når de også kommer fra hele landet, ikke? Og plus vores, vi har også de borgere her i Svendborg. Hold bare fokus på det. Det er jo en del af livet her. Det er altid dejligt, når der er lokale ildsjæle, der gør noget. I skal takke alle sammen, fordi I kom. Tak til Panda, eller til Jim. Og tak til Martin Larsen
ikke vores direktør, men altså, det er dig, Martin Rasmussen. Alle ude på kontoret tænker, hvad er han i studiet? Og så jo altså til dig, René, der jo altså er en lokal ildsjæl, og ikke bare nu her i forbindelse med det her, men jo altså også sådan all year, står for en masse ting nede i stenbruddet. Ja. Tak for det. Jo, tak. René Knudsen, der er socialrådgiver nede i værestedet Stenbrud. Tak fordi I kom. Og så har vi faktisk gået over tid. Det var super interessant at have vores besøg. Det er tid for nyhederne. Klokken er 1:00 over 9:30. Diablo!